I dag har jeg været på en tur til Sushi, som ligger en times kørsel uden for Ho Chi Minh. Og det var fordi jeg på nettet, længere leve Google, fandt et tilbud om at komme på sådan en ret privat tur inden for byen og herude. Og der er så sammen med en amerikaner, som jeg ikke kender. Men vi tog hjemmefra i morges og blev kørt ud til Sushi. Som sagt, kvinden, som cykler her foran, det er så hende, der har arrangeret turen. Hun er født herude. Og vi har så været hen og set de der meget berømte tunneler, som de lokale de byggede under Vietnamkrigen for at skjule sig for amerikanerne. Det har været helt fantastisk. Det har været simpelthen ubeskriveligt at se og høre den historie, hvordan de har levet i mange år under jorden. Der er 225 km underjordiske tunnel her i tre etager med skoler, hospitaler, kommandostationer, køkkener, alt i meget, meget, meget snævre tunneler, der forbinder husene og de små byer. Helt fantastisk. Og det var også fantastisk at se, hvordan de lokale de har udnyttet det, som krigen efterlod. Smadrede kampvogne og granathylstre. Alt sammen, det lavede de om til noget, de kunne bruge. De levede under jorden om dagen og var op om natten og arbejdede. Ja, det har som sagt været helt fantastisk. Og så har vi bagefter været hjemme hos kvindens forældre her i deres hus og spist frokost. Ja, vi fik først morgenmad, da vi kom. Og nu har jeg fået den mest vidunderlige frokost. Jeg har næsten aldrig fået så dejlig en frokost. Med spændende vietnamesiske retter. Og så cykler vi en tur nu. Og så skal vi hjem og have dessert. Det er nogle frugter, vi skal have. Så jeg må sige, at jeg har virkelig været på en autentisk udflugt i dag. Som ikke har været alt for turistpræget, eller slet ikke endda. Det har været meget, meget eksklusivt. Helt fantastisk tur. Og nu bliver jeg helt forpustet alle op her. Ja. Men vi er også tilbage lige om lidt. Jeg kan lige vise, den kanal, vi kørte ved siden af her, den er lavet efter krigen. Der er lavet mange kanaler, fordi de havde ingen mand. Så den forbinder Saigonfloden. Der har de fået alt det der vand fra. Og det vi lige kom forbi der, det var sådan et mindested for de døde. Ja, men det var et kort træk. Det er det, han har gået på i dag. Hej for nu. I'll drink it now if she has it ready. Whatever's easier for you guys.